Nu er jeg lige ved at lægge sidste hånd på et ret tidskrævende projekt her i lejligheden, men det er også et projekt, jeg bliver virkelig glad for. Det er radiatorskjuler. I det ene vindue der var slet ikke nogen vindueskarm, og i 2 andre vinduer, der er sådan en stenplade, som jeg rigtig gerne vil genbruge. Den ser sådan her ud, og den er også dørtrin her i lejligheden. Jeg kan rigtig godt lide, at man bruger noget af den særenhed, der er det sted, man bor. Og hvis man bor i et ældre sted med paneler, at man bruger det og værdsætter det og respekterer byggeriets tid. Så her vil jeg gerne genbruge stenpladerne. Men de hvilede altså så til gengæld på verdens grimmeste hyldeknægte. Og nedenunder dem, der er så de her helt almindelige radiatorer, som altså ikke er nogen stor skønhed. Hvis nu jeg boede et mere industrielt sted, som jeg har gjort før, så synes jeg overhovedet ikke, det gør noget, at der er nogle radiatorer, man kan se. Men hvis man ligesom er kommet meget på plads og er meget færdig med den øvrige indretning, så er det altså lidt lækkert, at man får gemt radiatorerne væk. Og det jeg har gjort her, det er, at jeg har fået en snedker til at bygge sådan en her ramme. Jeg har brugt noget MDF, som jeg havde, noget fineret MDF, jeg havde liggende, og så har jeg købt nogle fyresprosser. Og afhængig af, hvad det er for et sted, man bor, så kan den jo se forskellig ud, sådan en radiatorskjuler. Jeg har valgt i den her sådan lidt pragmatisk firkantede lejlighed at lave sådan et sprosset design her. Her har jeg malet den hvid, og man kan se den færdig. Jeg synes, det er blevet et ret godt resultat, og så har jeg jo lagt stenpladen ned i sådan der. Det gør som sagt, det er, at indretningen bliver meget færdig, at der ikke står sådan en gullig metal radiator og råber til resten af indretningen. Og hvis nu man bor i et byggeri fra 1890, eller hvad ved jeg, hvor der er stuk, så vil jeg måske vælge en perforeret plade i stedet for de her sprosser, for at lave et lidt mere hvad skal vi kalde det, organisk eller blødt design. Og hvis man bor i et fuldstændig moderne byggeri, hvor radiatorerne ikke er integreret i byggeriet på forhånd, så vil jeg nok vælge noget lidt mere stramt. Sådan at også radiatorskjuleren passer ind i byggeriets tid og i arkitekturen, og ikke skiller sig ud og bliver sådan et objekt, der fylder meget, men bare glider ind i det øvrige faste interiør.